Jeg står heroppe på genbrugspladsen ved Løgstør på Hjortrup Stenleje, og det gør jeg, fordi at heroppe, der er Ulrik og company ved at knuse beton lige nu. Altså noget affald, betonaffald, som er blevet smidt væk, og som han nu oparbejder, så vi kan genanvende til knust beton under veje, under nybyggeri, til boliger for eksempel. Og han fortæller mig faktisk, at det her produkt, det er faktisk lige så godt som stabilgrus, som er hentet op fra undergrunden. Så på den her måde, så sparer vi faktisk naturen for nogle ressourcer ved at genanvende lige en ekstra gang. Ulrik, hvad er det, du laver? Jamen, jeg vil knuse noget beton. Noget grå beton, 032. Okay, og hvad er det? Jamen, det er jo en form for genbrug af noget affald. Når der bliver ravet hus ned og bygninger, haller og broer, så er der beton. Er det ikke fedt? Det tror jeg da nok, det er.